Det er blevet tid til, at vi skal have The Drifter Challenge igen her på Krevit. Og Emilie, hun er gået i gang herude med sine insektbo, fordi dem skal hun jo altså sørge for at komme til at passe rigtig, rigtig godt. Og hun har altså samlet en dåse med insektbiobrændsel. Det mener jeg, vi kan bruge i den der maskine, vi har over bagved. Daryl, han var ude og snakke med Judith Ward. Det ved jeg ikke, om I lige så. Prøv at se, han er faktisk herude. Der står han og snakker med hende, og det ser ikke ud til, at de bliver sådan helt vildt gode venner, men altså, han er også lidt stinky. Okay. Han er lidt stinky, så det er måske derfor, hun ikke sådan rigtig vil snakke med ham. Jeg ved det ikke. Og hvad med hende her? Kunne hun forestille sig at tage en portion, lille Birgitte? Det ville være dejligt, hvis hun selv lige tog noget mad, fordi så vidt jeg husker, så var hun rimelig sulten, og det har hun taget nu. Så kan vi godt sætte den der madting der indenfor igen. Så må vi ellers bare lige se, fordi prøv at se de her maskiner herovre. Der er den ene i hvert fald som minimum gået i stykker, og den anden er ikke. Men det er jo noget med, at vi skulle lave biobrændselsdele og sådan noget. Men jeg tror også nok, at vi skal putte noget brændsel lige herovre, så vidt jeg lige ved. Stop strømgenerator, tryk på den røde fareknap. Tilføj biobrændsel. Og den har ikke brug for mere, den der. Hvad med den anden her? Har den brug for det? Åh. Det er der hende, jeg har på. Okay, den har heller ikke brug for noget. Men prøv at se her. Det er også gået stykker herom. Altså, vi skal simpelthen have repareret alle de her dele her. Og så må vi håbe, at det kommer til at blive bedre ud fra det. Så der er masser af reparation og så videre. Men udfordringen er jo bare lidt, at vi egentlig også skal have skrevet nogle bøger, og vi skal også have noget sjov og sådan noget. Og vi skal jo mest af alt have lille Birgitte her til at blive ældre. Og jeg har det sådan lidt med hendes færdigheder. Fordi det her tænkning her, det kan vi klare med indekskort, så vidt jeg ved. Men det her fantasi her, spørgsmålet er, om vi kan klare det ved at læse bøger for hende. Jeg er ikke så bange for det her med bevægelsen. Fordi det skal hun nok selv sørge for at få gjort, fordi hun vandrer jo rundt hele tiden. Men det er egentlig mere de andre ting, der jeg er en lille bitte smule nervøs for. Og hvad står der lige med hendes simologi? Okay, hun har 4 dage nu, så det tror jeg nok, vi skal nå at få gjort hende bedre i forhold til det. Kan hun selv finde ud af at gå på potten? Det burde hun jo kunne, når hun er blevet god nok til det. Er det det, du vil gøre nu, Birgitte, eller hvad har du tænkt dig? Går du rundt og siger, hvad er det, eller hvad gør du? Ja, det gør du. Så det vil sige, at du øver faktisk selv din tænkningsfærdighed. Og det er jo ganske udmærket, fordi så behøver vi ikke at lave indekskort på den, og i virkeligheden så øver du jo din bevægelse samtidig med. Hun er simpelthen så nuser i den der lille leopardagtige. Okay, så gik hun lige ind i vasken. Ej, hvor sjovt. Og vi prøver lige at se her, om ikke vi kan gå ud til Emilie og se, hvad hun er ved. Hun har ikke rigtig noget kendisniveau mere. Niveau 4 i bevægelse på Birgitte, det er jo sådan set godt nok. Og hvis vi så kan komme til at læse noget godnathistorie for hende, så vil det være rigtig, rigtig godt. Altså, jeg synes et eller andet sted bare, at hun skal blive færdig med de her biler her. Sådan der. Jeg har det virkelig, virkelig dårligt selv. Ikke klar og ikke klar, men de har det fint sådan rent fodringsmæssigt. Det er godt nok. Hvad så? Gad du ikke at gå derom og lave nogle af de der ting der? Det gad du måske godt. Jeg ved ikke, om hun fik lavet den anden der. Det tror jeg da ikke, hun gjorde. Jeg tror bare, hun går fra den ene reparationsting til den anden, og sådan giver udtryk for, at hun i virkeligheden slet ikke har lyst til det. Men altså, hvis vi skal undgå de der bøder og så videre, så tænker jeg, at vi er nødt til at gøre lidt ved det. Kan vi så trække de der ind i inventarlisten, når det er okay, reparerede hun simpelthen bare lige dem begge to på den måde der. Det var da sådan set meget godt. Hvis jeg kan trække dem her ind i inventarlisten, de her, der ser i inventarlisten, så kan hun nemlig bruge det til at lave de der økodele med, og det vil vi stadigvæk gerne gøre. Så placer i inventarlisten, så tror jeg altså selv, hun skal have noget med. Daryl, har du taget rester, eller hvad har du egentlig gjort? Ej, der er også støvkaniner her over det hele. Hvis vi lige siger få rester. Så er hun bare mega, mega træt, men jeg har sådan set brug for, at hun laver et eller andet sjovt. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der er sjovt for hende, men det er at spille noget. Se mig for altid. Nå, prøv at se, hun har vandret hele vejen ud for at kigge til sin mor, og hun har selv skiftet tøj og det hele. Ej, hvor er hun bare sød. Det er simpelthen så vildt, at hun bare er så nuser.
Det er svært det her med at skulle synke og sådan noget, når man ikke rigtig skal klippe i det. Og det er jo det, vi har aftalt med denne her serie, at jeg skulle prøve at lade være med. Så jeg prøver sådan... Jeg ved ikke, jeg føler næsten, at man får dobbelt så meget mundvand i munden, når man ikke rigtig må klippe i det. Men de spiser jo altså sammen her. Og det er jo godt nok. Altså spørgsmålet er jo også, om de på et eller andet tidspunkt skal blive gift. Så om vi bare kunne gøre det, bare sådan uden noget specielt. Okay, nu går han godt nok i seng. Jeg har jo også på en eller anden måde brug for, at I fortæller mig, om I tænker, at vi skal have et barn mere, eller om vi bare altså skal holde det ved de børn, vi har nu. Altså det bliver jo nogle børn, som vi på en eller anden måde kommer til at efterlade, hvis det er. Fordi vi bliver jo ikke ved med at spille denne her challenge, så snart Birgitte hun er blevet ung voksen. Så skal vi jo videre med hendes liv og Challenge Hus 2. Så på den måde, så kommer vi ikke til at spille det hele færdigt. Og det er jo selvfølgelig, ja, det er selvfølgelig lidt underligt. Jeg ved ikke med alle de her ting her, om vi på en eller anden måde kunne placere dem tilbage i hendes inventarliste. Prøv at se, der ligger alt muligt frugt og sådan noget her. Wow, nu kan jeg slet ikke lige styre spillet. Okay, vi lader hende altså lige spille lidt og håbe, at hun får noget sjovt af det. Birgitte sover, så der sker ikke rigtig noget, så længe hun gør det. Jeg ved, hvad det er, hun træner, imens hun sidder her. Hun har fået et niveau inden for spilfærdighed. Nå ja, det kan man selvfølgelig også få. Det der computerspilsfærdighed. Men altså, det kan jo godt være, at det så i virkeligheden ikke giver hende ret meget sjov. Jeg kunne jo godt have tænkt mig at have repareret denne her vandmåler herude, fordi vi har virkelig, virkelig ikke meget dertil. Hvad står der? Der findes ikke en bedre følelse end at nå det sidste bossniveau. Når Emilie er fordybet i et computerspil, er hun et med universet. Man kan vist roligt sige, at hun kan lide computerspil. Jamen lad os bare sige det. Det er jo den der nye opdatering, hvor man ligesom kan sætte dem til at kunne lide noget. Og lad os bare sige, at hun godt kan lide computerspil. Men hvorfor kan hun ikke lide at reparere denne her? Er det fordi, de på en eller anden måde står så tæt, at hun ikke kan komme til det? Prøv altså lige igen, så bliver det tredje gang, jeg prøver at sætte hende til det. Ja, hun siger den der. Så jeg prøver lige at rykke den. Altså nu ser det ikke lige så fancy ud, men hvis hun kan komme til at reparere den, så er det jo godt nok. Fordi det vil vi gerne have hende til. Og så må hun gerne gå i seng og alt sådan noget bagefter, tænker jeg. Put kompost i en sæk staden, det må vi også heller lige gøre igen. Jeg er simpelthen så bange for, at det her toilet her, det brænder helt af, altså. Og så skal vi selvfølgelig også have produceret nogle økodele og sådan noget, hvis vi kan det på et eller andet tidspunkt. Hun har jo i hvert fald... Okay, det var godt nok en hurtig reparation. Nå. Jamen, det gik da super nemt. Okay, der er ikke flere insektbord, hun kan putte det ud i. Det er okay. Især lige her, hun har skrivning på niveau 8. Ej, okay, det kunne hun faktisk godt. Hun har sang på niveau 1. Hun har maleri på niveau 9. Hun er sådan rimelig godt kørende. Jeg ved ikke lige, hvad hendes fingerfærdighed den var. Fingerfærdighed, hvor har vi den her der? 7, så det er også ganske udmærket. Så hun kan godt reparere alle mulige og umulige ting. Og når hun så har sovet, så tænker jeg simpelthen, at vi er nødt til at få hende til at skrive lidt på sin bog. Fordi ellers så kommer vi jo aldrig videre med de der bøger. Og det er jo altså noget af det, som vi rigtig, rigtig gerne vil komme videre med bøgerne. Fordi jeg vil gerne have, at hendes forfatterskab bliver godt. Ja, du skal på WC, kan du ikke bare gå på WC? Altså ham Daryl, han er virkelig... Han er altså ikke sådan en tal som en piratdag. Fortsat skrivning og Drifterhus 1 volume 6. Yes, fordi det er noget med, at nede i denne her, der skal vi skrive 5 gode bøger. Og hvad har vi egentlig at bringe? Hov, det var ikke lige den, der jeg ville gå ind på. Det var den her, jeg ville gå ind på. For at se 1300, det ved jeg ikke engang rigtigt, om vi kan få noget for. Der er noget værd. Hurtiglæser, mentor, morgensimmer, netteravn. Men jeg tror altså, vi har denne her. Nej, der står ikke nok point, så vi har faktisk ikke gratis tjenester. Den er en markedspoint. Men der står også, at vi ikke har den. Det kan jeg simpelthen ikke forstå, hvis ikke vi har. Nå, men det må vi altså lige have arbejdet lidt på, at hun får nogle af de der point. Så må vi se, om ikke vi kan klare det på en eller anden måde. Jamen Daryl, der er ikke så meget, du kan gøre andet end bare at stå der. Du kan ikke rigtig sætte dig til noget, og det er super fint, når du bare rydder op og gør rent og sådan noget. Hvad med hende der? Birgitte der. Hun vil meget, meget gerne have et bad. Og det er jo spørgsmål, om hendes mor kan give hende det, når hun står op.
Det ville jo være en god ting. Har opnået niveau 4 i børneopdragelse. Nå, prøv lige at se, han er da bare... Så han er da meget godt valgt som far, ham her, tænker jeg. Han er da bare super sød over for hende. Hun er sådan en lille mekrut. Og jeg kan se, der også er landet noget... Noget herude, vi lige skal have let efter reservedele i. Daglig grænse for livsfremskridt. Alle livsstile har et begrænset fremskridt, som vi kan nå hver dag. Emilie har nået det daglige maksimum fremskridt for denne livsstil. Og så er det bare, jeg synes, det er så irriterende, at man ikke rigtig kan se heroppe, hvad det egentlig er for en livsstil. Altså, de der billeder der, dem må jeg indrømme, dem har jeg altså ikke sådan 100% lært at aflæse endnu. Så jeg ved faktisk ikke helt, hvad det er. Kom nu op, Emilie, og så kom til at skrive lidt på din bog. Og det var hus 1, volume 6, så vidt jeg husker. Og den vil vi altså meget, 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 meget gerne få skrevet færdig. Åh, hende der Birgitte, hun går bare rundt selv. Ej, nu begynder hun altså at rode. Så tænker jeg altså lige, at tage hende væk fra det her. Og tager hende væk fra det der, og så siger jeg her. Jeg kan ikke sige rettesæt. Hvordan gør man det? Børneopdragelse. Lad os sige undskyld. Og der var også den der hedder disciplinere opdragelse, ikke? Kan vi være lidt hård ved hende? Forbyd at rode, det tænker jeg, vi gør. Fordi hun har brug for at blive bedre i de der forskellige hernede. Så det må vi lige gøre. Men så bliver vi jo aldrig færdige. Vi fik niveau 9 derinde for. Det tog han simpelthen det skrald der, det tror jeg, da han gjorde. Jo. Men vi må lige prøve at sige skriv og fortsætte skrivningen, fordi vi vil altså meget, meget gerne have den der bog færdig. Og det får vi altså ikke bare sådan lige. Det var hus 1, volume 6. Og så skal vi have The Drifter, hus 1, volume 7. Åh, de der små vinger der, hun er bare så cute. Cute, cute, cute. Vi har stadig ikke brug for sjov, men det kan godt være, hun godt kan lide at spille computerspil. Det må vi lige se. Det kan også være, hun godt kan lide at skrive. Det kan også være, hun godt kan lide at være i haven. Altså, vi kan jo virkelig komme til at få mange, mange ting, som hun godt kan lide. Hov, hun er gået i gang med at lave iPad selv. Spille Simphone. Jamen, prøv nu lige at vente lidt. Udvikler hun ikke et eller andet ved at spille Simphone? Det synes jeg, det hun burde at gøre. Mangler stadigvæk lige lidt af alt det hele. Nu får vi altså lige skrevet den her bog færdig. Fordi det må simpelthen være projektet nu. Og så kan vi få sjov og alt det der bagefter. Men vi er jo nødt til at begynde på en ny bog med det samme, når det er. Nå, hun er bare sød. Hun er altså nu lidt fryd af det med grøntsager. Jeg ved ikke, om det er Daryl, der går og smider alle mulige grøntsager alle mulige steder. Jeg har faktisk ikke rigtig fundet ud af det. Går det virkelig langsomt med at skrive. Emilie kan nu skrive... Detektivromaner. Hun kan også sende tekster til litteraturavisen. Det vil vi gerne, fordi det er noget med, at vi får nogle større royalties, tror jeg nok, hvis vi sender til den der litteraturavisen. Og vi er godt nok også bare tæt på at være færdige med vores bog. Sådan der. Jeg tror faktisk lige, vi bliver færdige med den. Er det ikke pas, vi gjorde det? Okay, hun har åbenbart lige en lille bitte smule tilbage. Ej, nu tror jeg, den kom. Yes, nu kom den. Så ser vi skriv genrebog, og jeg tænker, at vi skriver et mysterie nu, men vi kalder den stadigvæk det samme, som vi plejer at kalde den. Vil hun ikke det? Skriv genrebog, mysterie. Jamen, jeg ved det godt, men du skal altså lige i gang med den næste bog, fordi ellers så kan vi ikke holde det her system, som vi har, sådan at jeg kan huske... Den skal hedde The Drifter. The Drifter. Hus 1, vol 7. Og så skriver vi hernede. Hvad kan vi lide? Spørgsmålstegn. Ny opdatering. Er spændende. Og jeg ved godt, at når I ser det her, så er det bare mega lang tid siden, at opdateringen den er kommet. Men sådan er det altså lidt, når man optager fremad en gang imellem. Okay, nu er hende der sulten. Hun har opnået niveau 5 i tænkefærdighed. Hun er da mega, mega hurtigt. Men jeg tror altså, vi skal have moren til at give hende et bad. Jeg tror ikke, vi kan få hende til det. Hun gider i hvert fald ikke rigtig at skrive mere. Så hvis vi nu siger...
Giv Birgitte et bad. Og så prøver vi lige at se, om ikke godt Birgitte, hun vil gå med ud og få et bad. Fordi jeg mener, hun er rimelig beskidt. Okay, det er hun faktisk ikke. Bare glem det. Daryl har åbenbart måske givet hende et bad imens. Så tager vi selv et bad, fordi vi er beskidte. Og vi tager selv noget at spise. Og resten... Snefestivalen er i gang. Ej, hvor hyggeligt. Og så ser vi lige, om vi kan producere noget herovre. Genbrug fra inventarlisten. Er det ikke det, man skal for at kunne alt det der? Og jeg ved ikke med alle de her opgraderingsdele, fordi dem kan vi jo sådan set godt bruge til noget. Vi skal også have udgivet den børnebog der. Og vi har masser af dåser med det her. Så vi har alt muligt. Reservedel til elektronik. Robot. Den tænker jeg, den genbruger vi. Og så har vi de her skrotbunker. Dem har vi 1-2 af. Høretelefonerne vil vi ikke gøre det ved. Og vi har en opgraderingsdel i øko. Der skal vi jo gerne have lavet en mere. Og det er jo over på denne her maskine her, hvor vi gør det. Men jeg kan faktisk ikke huske, om vi har flere fremstil. Øko-opgraderingsdel, det kan vi faktisk godt gøre. Så det må vi hellere lige gøre. Nå, vi gav hende et bad alligevel. Jeg nåede åbenbart ikke rigtig at aflyse den der handling. Og det er fint, fordi så bliver vi også bare rigtig, rigtig gode venner med hende. Og hun trænger dog stadigvæk til at komme på porten. Altså det eneste, hun mangler nu, det er bevægelse. Så vi kan få hende til at gå lidt rundt efter os. Så vil det være super fint. Jeg ved faktisk ikke, hvad vi kan gøre med den der bevægelse, andet end at kalde på hende nogle gange, og så håbe, at hun går hen til os. Ellers så tror jeg faktisk ikke rigtigt, at vi kan gøre noget ved det. Jeg er bare så vild med det her sæt her, hun er på. Jeg synes bare i det hele taget, hun er blevet så ny. Så hold da op, det var da et hurtigt blad, vi tog. Var det fordi, vi gerne ville ud og have noget at spise eller sådan noget? Det tror jeg da absolut, det var. Okay, jamen det er vel også godt nok. Så kan vi lige sidde her og spise sammen med Daryl. Igen, vi mangler bare mega meget sjov. Jeg ved simpelthen ikke, hvad vi skal gøre for at få det der sjov. Og jeg kunne altså også godt tænke mig at prøve at kigge lidt på de her regninger igen. Det er første gang, vi har gjort det. Men lad os lige selvudgive, selv til udgiver. Er det ikke noget med, at vi kan sende bog og manuskript til litteraturavisen? Når man indsætter en bog til litteraturavisen, modtager man en stor sum i royalties dagligt. Denne interaktion kan kun bruges én gang om ugen. Jamen det gør vi selvfølgelig, og det er denne her, vi sender ind. Og så ser vi lige vis oplysninger om regninger. Minus 430. Det er jo vanvittigt. Men hvad så, hvis vi sælger dem her? Vil vi så kunne få noget ud af det? Det gjorde ingenting. Altså jeg tror kun, vi fik penge. Så jeg tror altså bare, at vi skal samle alt det her op, vi overhovedet kan, og så har vi noget at bruge af til det her. Fordi jeg ved simpelthen ikke, hvad det er for noget med de her grundskatter. Jeg synes jo, vi producerer alt det, vi overhovedet kan. Men altså, vi må prøve at opgradere alle de der forskellige ting. Hun har opnået niveau 5 i tænkefærdighed, det var det, vi så lige før. Og hvad laver hun så egentlig nu? Nej. Altså, vi skal da have rettesat hende. Hun får simpelthen lov til bare at være en bølle i alt. Hvordan ser hendes, den der simologi-agtige ting ud? Lad os lige prøve at gå over på hende, og så lige prøve at se her. Det er jo det her nede, empati og sådan noget, det er jo det, vi skal. Konflikthåndtering og alt det her, det skal vi jo have gjort, sådan, at det bliver grønt, det her. Og at det bliver godt. Det kan vi overhovedet ikke nå, inden hun bliver næste aldersårgang. Og det er også okay, det er der ikke noget at gøre ved. Så fik hun plus 50. Hvordan fik hun plus 50? Og det over ved den her, hun fik det. Kan man med den opgradere den? Næh. Den her kan man også opgradere, men vi har ikke rigtig de ting, der skal til for det. Jeg tror, at vi skal se, om ikke vi lige kan komme herom. Jeg ved ikke lige, jeg synes, min mus den driller lidt. Sådan der. Her er hun. Fordi så laver hun de der opgraderingsdele, og vi skal også have... Jeg har gjort noget herude i haven, fjern ukrudt. Og så kan vi eventuelt lave en opgraderingsdel mere. Det vil være udmærket. Det jeg tror, det er sådan en øko-opgraderingsdel, vi laver nu. Og så skal vi bare have lavet endnu en øko-opgraderingsdel. Der er gået sådan lidt meget grønt og skønt i den, synes jeg, med de her handleplaner. Så jeg håber virkelig, at vi kan blive bedre til at få vedtaget nogle andre handleplaner. Ups! Jeg tror ikke, det der det blev en øko-opgraderingsdel. Jeg tror desværre, at
det ikke lige ser så helt vildt godt ud. Jeg ser fabrikation, må vi hellere gøre, og så må vi hellere sige fremstil. Og så prøver vi igen med en YGU-opgraderingsdel. Fordi på en eller anden måde skal det jo gøre. Så fik vi udgivet en bog. Får vi så berømmelse igen, eller hvad? Det ser næsten ud til det. Forhåbentlig bliver litteraturavisen vilde med den nye bog, Emilie har skrevet. Man kan kun indsende bøger én gang om ugen, men det giver flere royalties end at udgive bøgerne. Det er bare i orden. Hun er bare fuldstændig vild med den der store maskine der, hun bare kan suge ukrudt op med. Det er fordi, hun også sådan har en rimelig god havefærdighed. Har vi en saftproduktionsmaskine? Det mener jeg faktisk ikke engang, vi har. Hvad kan vi gøre med hende her? Kan vi gøre et eller andet opdragelsesmæssigt børneopdragelse? Lad os sige undskyld. Flere valg. Børneopdragelse. Lad os sige tak og venligst. Så får hun i hvert fald sådan lige gjort en lille bitte smule med Birgitte, fordi det tænker jeg, det er ret væsentligt, at vi får gjort nogle forskellige ting med lille Birgitte. Fordi ellers så bliver det ikke sådan rigtig godt. Det er sådan i denne her challenge, at det vi mangler sådan at få opnået, det er det her med, at Birgitte hun skal blive ung voksen. Vi har opnået det mål, der er for husets standard. Okay, hun skal rigtig meget på toilettet. Kan hun lige nå at få sit barn til at opføre sig ordentligt, inden hun skal på toilettet? Jeg vil lige tage den ene af dem, og så lade hende gå på toilettet. Det tænker jeg. Nå, nu skifter hun trøje. Er det, fordi hun vil i seng? Fordi så, kan man sige, så kan vi lige så godt bare gå på toilettet, hvis det er. Det virker, som om hun vil det. Så gider vi altså ikke at vække hende. Og jeg tror faktisk, at det lykkedes os at få lavet en øko-opgraderingsdel. Og det vil altså bare være godt, fordi de der øko-opgraderingsdele, dem skal vi bruge sindssygt mange af, så vidt jeg lige husker. Fremstil, og kan vi fremstille flere? Yes, det kan vi. Jeg tror, at vi er begyndt at have rimelig meget af det der. Og led efter reservedele heroppe også, så kan vi, reparere denne her også. Fordi vi skal bare gøre alt det, vi overhovedet kan. Og hvad med dem her? Er de ved at være klar? Yes, de er simpelthen klar. Den er ikke klar. Den er klar. Så der er masser, vi kan samle op her. Det gad jeg bare godt, vi kunne få Daryl til. Men han er altså ikke sådan en, der går og samler de der ting op. Vi fik ikke gjort ret meget i forhold til at få Birgitte til at blive bedre i det her afsnit. Hun er dog der, hvor hun har rigtig, rigtig mange af sine færdigheder op på det niveau, det skal være. Det er faktisk kun denne her med bevægelse, at vi mangler at få fuld op. Og så skal vi have gjort noget mere i at arbejde på de her nede. Så vi skal simpelthen se at opdrage noget mere på hende i forhold til de ting. Men ellers så synes jeg jo egentlig også, at vi har nået en del her i det her afsnit. Og vi har i hvert fald fået produceret flere økodele, sådan at vi formentlig kan få opgraderet et eller andet næste gang. Det ville være rigtig, rigtig, rigtig godt, hvis jeg kunne det. Og så har vi jo også fået sendt en bog til det her litteraturprisen, så jeg synes, der er et eller andet sted, at vi har nået rimelig meget på den tid, der sådan lige er til et afsnit. Jeg er som altid super, super glad for, at du har set med på det her afsnit, og jeg håber rigtig, rigtig meget, at du har lyst til at se med igen i næste uge. Hvis du har nogle kommentarer, noget du godt kunne tænke dig, noget du gerne sådan vil kommentere på i forhold til denne her video eller andre videoer, så er du altid meget, meget velkommen til at smide en kommentar ned i kommentarfeltet. Det er noget af det, som jeg bliver aller mest glad for, når I gør, fordi det er bare så hyggeligt at svare på jeres kommentarer, og det er dejligt at vide, at I ser med. Tusind tak for nu. Hej hej.